Det gik da meget godt til sidst. Ja, det gjorde. Ja, hun har da vist det første fleste gange. Jamen, jeg har faktisk ikke hørt på ridelavn nu. Jeg tager sidst på ugen. Jeg bliver ved med at samle ud. Det skal afpasses. Ja. Men det er ret heldigt træ at se huset lige. Altså, nej, det er salg. Det er spændende. Ja. Hvor stor er huset? Først fik jeg 137. Og så er der 4 kælder. Derudover Er der 85 kvadratmeter kælder? har det været rimelig stor ud. Ja. Okay, vi prøver. Et helt chok, fordi der er også noget gang i bilen, men så smelter det alligevel, ikke også? Når der er sådan en gang i bilen, så... Vi var i gang med det. Vi har også gjort det, Det er dejligt. Så kommer alle på mig. Puh, det er varmt. Jeg har altid have tøj på os. Han er far til. Det vil se samtale alle de her. Han har stadigvæk et hoved, der er på 65. Selvom han har avlet fuldfarten. I 5-6 år trækker han med fuldfarten over 60 farringer. Ja. Det er flot. Ja. Så jeg tænkte, nu skal prøve at have nogen med Astrid, så kommer den fuldfort der. Det er egentlig få, der er fuldfort, der skal far til. Man får have en fuldfort. Men han er blevet trænet som råd, eller hvad? Så er jeg trænet lidt, så er jeg sige, så er jeg trænet lidt. Men det jeg synes er blevet en erfaring efterhånden, det er dem, der stadigvæk gør det rigtigt derhjemme. Der gør det ikke noget i de perioder. Så kommer jeg over og kigger i.